Velkommen til MarketTimer.dk og til en video, hvor jeg lige vil tage et kig på fire aktier, som blev nævnt i en CNBC-video, eller en lille artikel her, som, øh, som vi fandt i går. Og der sker tit det, at når jeg ser sådan nogle eksperter sige, det her det synes vi, der er et sikkert køb, og den her et sikkert salg osv., så bliver jeg altid lige lidt nysgerrig, og så prøver jeg dem lige i vores øh, MyStock Scanner-software for lige at se, er jeg enig? Synes jeg det samme? Og jeg kan lige så godt sige, de tre, eller, ja, de tre som han gerne ville købe, uh, ham her analytikeren, det var Broadcom, det var Chipotle og det var Walmart. Uh, og da man kan sige, især en Chipotle og en, en Walmart, Walmart det er indkøbscentre, Chipotle det er sådan noget Mexican Grill ting. Uh, lige da jeg så deres navne, så tænkte jeg faktisk lige et øjeblik, at, at det var måske lidt, uh, lidt skævt. Men uh, det er jeg ikke helt sikker på længere. Lad os lige prøve at kigge lynhurtigt på det, så ser vi hvad, uh, hvad vi tænker om det. Her inde i MyStockScanner, der har jeg lige lavet en lille watchlist, sådan jeg har styr på de fire her, og som sagt det var Broadcom, Chipotle og Walmart, som han synes, der skulle købes, og så mente analytikeren, at Nvidia skulle sælges. Lad os prøve at kigge på, hvad vi tænker om det. Vi starter ud med Broadcom her, AVGO her, og vi kan se watchlisten herovre imens. I stedet for at gå igennem hele det store setup her som normalt, så hopper jeg lige ud i vores playbook tab her, så kan vi se lidt om meget, meget hurtigt, og hvis I var med på webinaret i går, så ved I jo, det jeg først lige plejer at kigge efter, det er Quality Score 85, det er rigtig, rigtig godt, Momentum er også fint, og det er vi jo ikke i tvivl om, når vi ser aktiens her. Peg ratio, det er der, hvor vi tager price earning divideret med forventet growth, altså vækst i, i indtjening. Den vil vi gerne have sådan under 2-2,5 stykker, så 1,2 det er ganske fint. Vi kan se, at den er sikker, sådan rent hvad skal man sige, på Altman C score det man kalder bankruptcy risk scoren. Den viser, at der ikke er rigtig nogen mulighed for lige umiddelbart, at de går for lidt. Analytikerne siger god, det kan vi godt lide. Afkastet på deres kapital hernede ligger skyhøj, det er glimrende. De kan sagtens betale deres renter, det er fantastisk. Så spørgsmål nummer et, er det en solid aktie? Ja, det er det absolut. Det er en bundsolid aktie. Derfor behøver den jo ikke at være rigtig prissat. Der kan vi se, at analytikerne lige nu, deres takket i løbet af de næste, det er lidt forskelligt. Nogle kigger til et år ud, nogle kigger to år ud, men som gennemsnit, der har de 5,3 i target, det vil sige det er op til de 1826 her. Der har vi prøvet at putte ind, hvad vi måske sådan ud fra historikken og så videre, hvad vi tror, der er lidt mere sandsynligt i Price Earning. Det vil sige, det vi gør, bare lige for at hoppe hurtigt hen til den, det er, at vi går ind og kigger på historikken, og så siger, hvad har Price earning ligget på over tid hvad ligger den på nu? Og så siger vi, hvis vi går ud fra, at analytikernes estimater på, der, på indtjeningen er rigtige, og vi prøver at ændre en lille smule på price earning, så tager vi jo bare earnings per share, gange med price earning, og så får vi et, et, andet resultat. Nogle gange er det højere, nogle gange er det lavere. Så når I kan se herinde, at analytikerne siger 5,3, og at vores model siger, at der er en 23,6% upside i den, jamen så er det altså fordi, at vi har sagt, ah, kan det virkelig passe, den skal så langt ned i price earning. så det er sådan et, et lidt mere bullish estimat. Hvis vi kigger på den her nede i TPI-grafen, så er den i en langsigtet grøn optrend. Den er skiftet til grøn i, i uge-TPI, men dog også oversolgt akkumulering. Det kunne godt antyde, at den måske skulle lidt nedad. Vi kan se den her over i tradingview, der kan vi se, at trenden har jo været fuldstændig vanvittig, fantastisk. Og så er den gabbet op her, og lige nu der ser det ud som om, den måske godt kunne tage et et lille retracement. Hvis man vil lave lidt simpel teknisk analyse, så kunne man tegne noget ned over de toppe her, og så sige. Det er ikke sikkert, at den skal helt herned. Det, det vil være et, et ret stort fald. Det er, jeg prøver prøve at kigge en gang. Det vil være 18 procents fald. Men hvem ved, der er ingen, der aner, hvor den her den skal hen. Så det ville ikke være utænkeligt, at den skulle herned og samle lidt, lidt kræfter. Men det vil sådan set bare gøre, at øh, den mulige upside øh, vil blive væsentligt større. Men mindre selvfølgelig, der kommer nogle helt fundamentale ting, der så siger, de kommer ikke til at tjene der så mange penge, så kan det selvfølgelig være en, en helt anden øh, historie. Så jeg vil sige, Broadcom, der er jeg egentlig ikke uenig med ham. Der kan jeg godt se hans pointe. Det er en solid virksomhed. Den er rimelig fornuftig prissat, og man kan så overveje, er det nu, der skal købes, eller tror vi lige, den skal have en, en lille hviler nedad. Jeg skal lige sige for øvrigt, at vi lavede inde i vores åbne Facebook-gruppe, der lavede lige om lige går sådan en, en afstemning her, og spurgte, hvad vores medlemmer tænkte, det var, der skulle købes. Nogle mente Walmart, 25%, nogle mente Broadcom, 5% mente Chipotle, 35% mente Nvidia, og så var der 10% der mente Buy Beer and Watch Football, så uh, I kan se, det er ikke altid uh, fuldstændig seriøst inde i gruppen, det er fair nok. Uh, den næste aktie, når vi tager den hurtigt, det er Chipotle Mexican Grill, den er jo dyr den koster... Uh, hvad den står i den koster 3200 dollars. Så vidt jeg kan se, så er der planer i den om et, et splits. Det bliver formentlig en 10 til så den sådan kommer lidt mere ned i i fornuftig range, men stadigvæk 321 dollars er jo, er jo relativt meget. Hvis vi lige hopper over i øh, play, no, vi var allerede i playbooken, det var min fejl her, så kan vi se quality scoren 99, det er jo helt outstanding. Momentum er også god. Value, som I ved fra, fra webinaret ja, i går, så kigger jeg ikke så meget på den, men det kan man vælge at gøre. Peg ratioen er fin inden for rammen. Eh, Petroski scoren er fin. Bankruptcy risk ligger fin, og analytikerne er også glade for den. Den med analytikerne, kan man sige, har de altid ret? Nej, det har de ikke, men vi ved, at når de siger, at det her det er et klart køb, jamen så er der lidt en tendens til, at der er nogen, der løber efter det, så det er sådan set fint nok. Vi kan se, at deres afkast er meget, meget fornemt. Jeg var faktisk overrasket over, hvor vanvittigt højt et afkast de har på, på equity her, og vi kan se, at de sagtens kan betale deres renter. Der er i hvert fald ikke nogen problemer der. Når vi kigger ind i, i value-grafen, så kan vi se, at analytikernes umiddelbare target er 1,6 over nuværende kurs, så det er jo ikke ret meget. Der kan vi sige, at når vi prøver at putte noget ind, hvor vi tænker, at det er sådan lidt mere fair, uden at vi sådan bliver over bullish, så er der altså en 14-15% upside i den. Ikke helt så meget som i, som i Broadcom, men stadigvæk faktisk en, en fornuftig upside, og absolut en solid aktie. Den er bundhammerne solid. Så hopper vi lige til, nej vi kan også lige tage den her herinde, bare lige sådan, at vi ikke gør forskel på nogle aktier. Chipotle her, der kan vi se, den har allerede taget det her retracement, den er jo i en fantastisk lækker optrend her, øh, og øh, der kunne man sagtens tage øh, hen over de toppe her, jeg kan bedst lige at lave sådan lidt nogle, nogle brede områder, og så sige, der hviler den lige nu, det er lidt spændende at se, om den finder støtte her, men ellers er der altså et område mere hernede, den bevæger sig i sådan nogle fine trappetrin, der er også et område hernede, med et par toppe, øh, så, så det er, øh, man kan sige, her der kom den ikke engang ned til støtteområdet før den brød op. Her nåede den ned til støtteområdet før den brød op. Og her kan vi så se, hvis den fortsætter nedad, og den bryder igennem støtteområdet, jamen, så skal vi måske til at overveje, hvor meget den eventuelt vil zigzagge nedad. Jeg er lidt nervøs for at købe noget, der bryder alt for meget igennem øh, støtteområderne, så øh, den her, jeg vil nok lige vente og se, men, men rent øh, kan man sige, finansielt, ved den er der absolut ikke noget at udsætte på den. Så hopper vi over til Walmart. Jeg gemmer lige en video til sidst. Walmart, det er jo den her store øh, kæde af butikker, Consumer Defensive her. Øh, igen, quality, jeg var faktisk overrasket over både quality og momentum, den er, den er væsentligt meget mere, end jeg lige troede. Den har faktisk ikke lige været på mine retter, det skal jeg være ærlig at sige. Øh, deres afkast af at være en kæmpestor, øh, ret kapitaltung kæde, er, er faktisk aldeles glimrende, øh, og ser ud til at, at være stigende, meget, meget, meget flot. Interest coverage, fint. Der er ikke lige umiddelbart noget der. Vi kan se, at den langsigtede trend er fint grøn opadgående. Det er den også på ugetrenden, men både på dags- og på uge-TPI, der viser den faktisk, at den er i overkøbt akkumulering. Det vil sige, at det begynder at antyde rent teknisk, rent statistisk, at den er et sted, hvor den måske godt kunne holde til en eller anden pause. Og som I ved, jamen, når vi kan tegne sådan nogle accelererende trends her, øh, og I kan se lige nu, der er den jo nærmest det tætteste på lodret, man kan komme. Øh, den skal jo ikke stige ret hurtigt, før den begynder at, at vælge bagud. Øh, det ser man dog ikke ret tit. Men det er bare for at sige, at hvis denne her trend, der har accelereret tre gange nu, hvis den bliver ved med at accelerere, øh, altså på et eller andet tidspunkt, så får den jo, får det jo en ende, og på, hvad, halvanden måned, der er den steget med... Der er et kedelig, kedeligt Walmart sted med 15%, hvilket er ret sindssygt. Det kan ikke blive ved med at gå, selvfølgelig, og på et eller andet tidspunkt skal den have en pause, og så er spørgsmålet om, hvor lang skal den pause vare? Det kan enten være, at den skal ned til et område og finde støtte, eller at den begynder at gå sidelæns, og så de glidende gennemsnit stiller og roligt arbejder sig op til den, og så finder den støtte der og kører videre. Der kan ske mange ting her. Så Walmart, super interessant aktie. Analytikerne mener, at der er omkring 6% upside i den. Vores, sådan nogenlunde, synes jeg, konservative estimater antyder omkring en 14-15%. Så det er faktisk ikke dårligt. Teknisk, der kunne jeg måske godt lige tænke mig at se den tage en, en lille tur nedad, og, og så finde lidt, lidt støtte, men det er selvfølgelig helt op til jer. Man har forskellige strategier, og nogen har, har en strategi, der hedder, når sådan noget her, det viser momentum, så hopper man bare med og rider fuldstændig koldt på momentum, øh, og, og sådan en strategi vil man måske kunne købe den nu. Personligt er jeg lidt mere til at finde nogle swings i markedet, sådan jeg kan komme lidt bedre ind, og det betyder også, lad os sige den faldt 8% eller noget af den stil, og alle fundamentalerne stadigvæk var, var som de er nu, jamen så vil der jo i stedet for 14% upside bare være 22% upside i den, og så ville vi have en større, det man kalder margin of safety. Godt, den sidste, Nvidia, det er måske den, som flest af jer sidder og, og tænker, Øh, øh, vi godt vil, vil, tage et kig på. Jeg ved godt, lad lige være med at kigge på den her lige nu, fordi den er, er helt sindssyg. Det er fordi, jeg lige har proppet nogle, nogle no, vilde tal ind, Dem skal vi lige have rettet til. Men Nvidia, vi kender dem alle sammen. Det er den, der har borget hele markedet. Uh, quality, fantastisk. Momentum, fantastisk. Peg ratio, god. Ja, det hele siger bare go, go, go her. Ingen tvivl om det. Uh, vi kan se, at earnings per share stiger fint. Vi kan se, at den har et fuldstændig absurd højt afkast på kapitalen, og vi kan se, at, at den betaler sine renter øh, så øh, helt vanvittigt mange gange, at, at det fatter man nærmest ikke. Så det er glimrende. Så har vi en langsigtet opadgående trend, det her, som er grøn så har vi en grøn UTP, der dog antyder, at her i dag, hvis tingene lukker som de gjorde i går, her, her opdaterer kun end of day, så ender den altså i rød øh, på UTP øh, nu her, og den er i overkøbt akkumulering. Det kunne rent statistisk set godt antyde, at vi var et sted, hvor den skulle have en lille pause. Øh, inden vi lige går ind i valgografen, så kan vi lige prøve at tage den øh, herover, og så kigge på den, og så sige, det candle, som den lavede her i går, det var altså ikke et super godt candle. Det er det, man kalder et bullish uh, undskyld, et bearish engulfing candle. Og det betyder, at det grønne, flotte, flotte grønne candle, der blev lavet her, det blev helt omsluttet af det næste dags røde candle. Uh, og vi skal lige huske, før I går i panik, uh, så har den jo bare lige taget et par dages uh, kursfest tilbage her. Men det vi skal være opmærksom på er bare, at den har kørt så hård en optrend, at den ikke engang har rørt ved 10 dages glidende gennemsnit. Det er altså sådan et, et gennemsnit, som man normalt mange aktier, selvom de er meget bullish, så kommer de lige ned og hugger lidt til det. Men prøv lige at se her, at siden den sidste måned, der har den, ah, den har måske lige med en, på en millimeter rørt her, men så har den bare kørt opad. I går, det der skete, var, at den gabede op, kørte den lige lidt op, og fra toppen og så ned til slutkursen i går, der faldt den altså med 7%. Det får til at tro, at der godt kan være lidt, lidt drop i den, men spørgsmålet er, er det noget, der er farligt? Er det noget, man skal gøre noget ved? Det kan jeg jo ikke sige. Det er umuligt at sige, men lad os lige prøve at hoppe ind i valuation-grafen her, og så se på, at analytikerne, så har vi lige at smide den to år ud i fremtiden, sådan der, analytikerne har hvis deres target er rigtigt, og hvis de uh, NVIDIA når deres earnings per share her, jamen så mener de, at aktien skal ned med omkring minus uh, 5,1%, hvilket vil give en price earning på 34. Så de mener, at den skal lidt nedad. Så ved jeg godt, at der er nogle af jer, der sidder derude og siger, ja ja, men analytikerne havde heller ikke forudset den her optur. Nej, det havde de ikke, og, og noget af det, de ikke havde forudset, det var, hvor høj en price earning uh, investorerne var villige til at betale for den. Fordi, hvis vi siger, at 110 det er den price earning, der skal til. Og vi putter det her ind i, vi siger 110 her, bare i rundtal. Hvis de i løbet af 2026 ved udgang, eller her, det er faktisk per februar i 2026, fordi de har et forskudt regnskabsår. Hvis de her i starten af 2026 når den her earnings per share, som analytikerne tror, og de når en price earning på 110, jamen så vil der være et par 100% opad her. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det, som I skal gøre op med jer selv, for jeg aner ikke, om den skal herop. Jeg ved ikke, om den skal i minus 5 eller i plus 200. Det er der ingen, der ved. Det, I skal gøre op med jer selv, hvis I vil ind og putte de her tal i jer selv, det er, hvad I tror, price earning vil være. Og I sidder måske og tænker, hvordan hun skal jeg vide det. Det, I skal gøre op med jer selv, det er, om I tror, at den her AI øh, boble, tør jeg godt kalde det, eller i hvert fald hype, optur osv. Hvis I tror, den kan fortsætte på ubegrænset styrke, så er 110 måske stedet, den skal være. Det kan også være, det i godsøjen kun er 80. Jamen er det det, så skal aktien op 120 ganske enkelt 3,6 gange 80. Øhm, men hvis I siger, jeg tror faktisk over det næste stykke tid, at price earning begynder at aftage. Jeg tror simpelthen ikke, at investorerne vil fortsat være villige til at betale en price earning på over 100. Jamen så kan I begynde at lege med tallene og så sige, jamen, hvad nu hvis den skal ned til 40? Jamen så er der 10 procent optur i den. Og man kan sige, hvis man kigger på, og nu ved jeg godt, at vi lige kommer lidt, lidt ud over bare lige den her hurtige analyse, men hvis vi kigger på en sammenligning mellem nu og så før .com krakket, og det er ikke fordi, jeg mener, at Nvidia de kommer til at, at krakke fuldstændigt som sådan, men det, der skete op til .com krakket der i omkring år 2000, det var, at alle sagde, at alt hvad der har med internet, det skal op af, fordi internettet er godt og vil revolutionere verden. Og det havde de jo ret i. Internettet var godt, og internettet revolutionerede verden. Det man kunne begynde at se op imod .com det var, at de fleste af de virksomheder, som var blevet budt voldsomt højt op i price earning, de begyndte at have svært ved at have en forretningscase. Det er ikke fordi Nvidia har svært ved at have en forretningscase, men mange af dem, de sælger deres chips til, som er alle de her, der skal bruge dem til AI, de har svært ved at lave en AI-forretningscase, som for alvor retfærdigt gør de penge, de putter i dem. Det betyder, det betyder ikke, at AI forsvinder, for det, AI skal nok, det er jo et fantastisk redskab, men det kommer formentlig til at betyde, at nogle af de her virksomheder vil gå lidt på øh, uh, strandhugst andre steder. De vil gå ud og så kigge og videre, om der er andre leverandører, hvor vi kan købe de her chips billigere. Det kan være, at nu har vi fået dækket vores behov for de super hurtige chips. Nu kan vi bruge nogen til at vedligeholde, som er lidt mindre hurtige. Der vil begynde at komme konkurrenter, der bider Nvidia lidt i hælene. Det vil ikke være sådan, at Nvidia bliver overtaget, det er jeg ret sikker på. Men der vil begynde stille og roligt at være konkurrenter, der bider dem uh, og puster dem lidt i nakken. Og det vil sige, at der kan sagtens være en case, hvor Nvidia bliver ved med at være et fantastisk selskab, men hvor investorerne måske kun vil betale en price earning på 40 eller 50 øh, for selskabet, så er der stadigvæk fin optur i det, men det er ikke de 200%. Og jeg ved, at nogen af jer sidder og tænker, Nvidia, den skal helt sikkert i kurs 5.000. Øhm, og det kan være, den skal. Men hvis de kan... Åh, oh, skulle bare stå 100. Hvis de kan holde en price earning på 100 de næste par år, så kommer de altså i godsøjne ikke længere op en 360. Det er stadigvæk højt, men, men, det er bare for at sige, det er denne her price earning, I skal ind og lege med. Jeg tør simpelthen ikke gætte på, hvor Nvidia skal hen. Det er et solidt selskab, men vi så også i .com krakke, og jeg har været med længe nok til, at jeg har set krak i 87, jeg har set .com krak, jeg har set Japan krak, jeg har set Rusland gå i betalingsdansning, jeg har set øh, finanskrisen, jeg har set coronakrisen, jeg har set græs gældskrise, jeg, jeg har set dem alle sammen. Og hver gang, er der nogen, der har siddet og sagt, det sker aldrig? Og hver gang er det sket. Så Nvidia, kan de fortsætte fem år mere øh, med fantastiske stigninger? Det kan de muligvis, og så kommer investoren til at tjene kassen. Ham her, analytikeren, han sagde, at Nvidia skal sælges. Mm, det ved jeg ikke, om den skal. Det er umuligt at sige. Men jeg kan godt følge hans argument i den forstand, at det i hvert fald er den, hvor øh, den er mest afhængig af, om den kan holde en meget, meget overdrevet høj price-earning, eller om price earning skal lidt nedad. Det er min konklusion her, og jeg beklager, at der ikke rigtig er en konklusion. Så jeg kan ikke sige, hvad I skal gøre her. Jeg kan sige, at jeg synes, at alle fire kandidater er aldeles glimrende. De tre af dem er forholdsvis konservative, og der er noget vækst i dem, uden at de skal op i en price earning på 100. Den sidste, der er det altså op til jer at vurdere, hvad tænker I om AI-hypen? Kan den blive ved med at køre? også selvom alle de virksomheder, der skal bruge chipene, ikke rigtig formår at virkelig lave en, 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 en sustainable forretningsmodel, der virkelig kan, kan køre løs mange år i fremtiden og tjene penge. Det er jeres vurdering. Jeg vil ikke uh, overhovedet komme med et sag på det. Det var alt for nu. Beklager, at uh, videoen blev lidt lang tid, men vi skulle lige lidt mere i dybden med Nvidia. Pas godt på jer selv og jeres penge derude. God weekend. Vi snakkes ved. Hej.